Hvem har du særlig tillid til? Altså, jeg har heldigvis ekstra meget tillid til de mennesker, som er omkring mine børn. Og det er jo rigtig dejligt, fordi at der skal de ligesom være. Hver dag, om det så er daginstitution eller skole, så har jeg egentlig altid gået derhen og afleveret mine børn og haft en tiltro til, at de vil tage sig godt af dem.